Nå, men jeg tror bare, vi starter her. Jamen, hej, og velkommen til den lille Garnbæks podcast, som er det allerførste officielle afsnit af den her podcast. Ja. Det er mega spændende. Og jeg har i dag Sille med, min gode veninde, som har firmaet Hooked by Sille, og lever simpelthen af at lave hækle designs og hækle opskrifter. Og det er bare top sejt. Tak. Det var sødt sagt. Men det er da mega sejt. Det tror jeg, der er mange, der har en lille drøm om måske. En skjult drøm måske. At leve af at være kreativ. Ja. Det er da mega dejligt. Det er mega dejligt. Det føles også lidt sejt på en eller anden måde. Fordi at det jo er en hobby, som bare er blevet min levevej. Ja. Ja. Jamen, lad os da lige snakke lidt om det. Skal vi ikke starte med det? For så kan vi lige lære dig lidt at kende. Du er jo her rimelig meget, kan man sige, hernede i butikken også. Det plejede jeg i hvert fald at være. Og det kommer jeg til at være igen nu. Ja. Der har ligesom lige været et lille stop. Naturligt stop. Ja. I det. Ja. En lille baby. Ja. Som lige har fyldt 6 måneder i går. Så nu skal jeg til at lidt i gang, fordi hendes far er på barsel nu. Ja, så nu kan du komme tilbage. Det kan lidt. jeg nemlig. Lidt. En gang imellem. En gang imellem, ja. Ja, fordi det er jo sådan, at Sille faktisk har kontor hernede. Ja. Det er jo meningen, at du sådan skal tage på arbejde. Ja. Og så skal være hernede for arbejde. Ja. Det er jo nemt, når man sådan er selvstændig på den måde, du er, at blive hjemme, kan man sige. Ja, og det er jo også det, vi har haft nogle snakke om, at det er vigtigt, at jeg ligesom tager på arbejde, og ja, jeg tror ellers så kommer man til at, eller jeg kommer i hvert fald til, at ikke kunne lade være med at forsøge at ligesom hjælpe. Så hører jeg, at der måske er en eller anden situation, jeg kunne hjælpe med, og så tror jeg tror bare, jeg vil ende med hele tiden at være sådan, ej, det kan jeg godt lige hjælpe med. Det, ja. Så det er godt at komme ud, tænker jeg, tage på arbejde, og ja, også bare være lidt mig igen. Ja. Ja. Hvad er Sille? Hækledesigneren. Det var et stort spørgsmål. Ja. Nej. Jeg tror, at jeg glæder mig til at kunne være kreativ på en måde, hvor det også er kreativiteten, der ligesom driver, hvad det er, jeg begiver mig ud i. Hvor lige nu har der jo været et halvt år, hvor det har været Violas lure, der har afgjort, hvornår og hvordan jeg ligesom kunne gå til mit arbejde. Så har jeg haft en videoguide, jeg skulle filme, men jeg har vidst, at jeg har kun de 30 minutter, hun sover i. Så jeg tror, jeg glæder mig til at vide nu, at jeg også kan, at jeg faktisk bare kan mærke efter i maven, sådan, hvad er det, jeg har lyst til at lave lige nu, og hvornår er det, jeg har lyst til at lave det, og lidt mere på mine præmisser. Ja. Måske skal man lige fortælle om konceptet, egentlig. Men jeg tænker, med podcasten. Ja. Det er jo sådan, altså, ja, det er fordi det første gang, ikke, så ved man jo i princippet ikke, måske konceptet, også det der med, at vi skal lige lære at være tæt på mikrofonen. Det er rigtigt. Men jeg tror også, vi ikke engang helt er klar over konceptet. Nej, altså det er jo et work in progress. Ja. Altså, tanken med den her podcast er jo at invitere folk indenfor backstage i butikken, og så bliver det lige nu er planen, at det skal være et månedligt afsnit, hvor at der så er en gæst med, og det er så dig i dag, hvor vi fortæller lidt om både butikken og gæsten, og hvad sker der i branchen, og så bare lidt garnsnak. Det er jo altid nice med lidt garnsnak også. Lidt nørderi, og hvad laver vi lige nu, og sådan nogle ting. Så det er lidt det, der er planen, og så er jeg selvfølgelig meget åben for, hvis der er noget, der skal ændres, eller hvis vi skal lave noget anderledes. Det er jo ikke et lukket koncept. Nej. Så jeg er meget sådan interesseret i at høre fra andre, hvad de synes, og det kunne være fedt at høre om det her, eller kan vi ikke tage et særafsnit om det her? Så må vi se, om vi har noget at snakke om. Ja. Men jeg tænker, altså nu det her er jo første afsnit, så der er jo ikke... Det er pilotafsnittet. Ja, og der er heller ikke noget, der sådan er gået forud for det her, men det kan jo være i fremtiden, der også er nogle
nogle spørgsmål fra dem, der lytter med. Ja, lytterspørgsmål kunne være i høj kurs, ja. Mm-hmm. Det kunne være super sjovt at høre, hvad folk vil. Ja. Hvis de havde noget sådan... Ja, hvad har I egentlig lyst til at høre om? Ja, hvad har man lyst til at høre om? Ja, så det kunne være enormt fedt. Ja. Så det var lidt om podcasten, og lidt tanker om den, og det er altid i proces, og vi finder ud af det hen ad vejen. Så vi kan jo starte med at snakke om, hvad vi laver lige nu. Ja. Er det ikke lidt spændende, hvad vi strikker på lige nu? Det synes jeg. Jo, det synes jeg i hvert fald selv. Det synes jeg. Nu hækler jeg jo så på mit projekt, i stedet for at strikke. Ja, det skal man lige huske. Ja. Jamen, jeg hækler ikke rigtig selv, så Nej. Det er sådan en verden for sig. Ja. Men jeg synes, det er totalt sejt. Tak. Ja. Men jeg er jo i gang med en bøllehat. Min Alpine bøllehat, hvor jeg lige nu er ved at teste en ny garntype af, eller en ny garntype for mig i hvert fald, Crealino fra Langjern, som er sådan en hørgarn. Er det egentlig bare 100% hør? Det tror jeg, det er. Tror jeg også, det er. Det er ikke en garn, vi har i butikken. Nej. Desværre. Desværre. Men det er fair nok. Men det er jo sådan en stiv garn, fordi den jo også er, så vidt jeg husker, 100% hør. Så jeg vil jo heller aldrig nogensinde som hækledesigner hækle noget tøj i den. Det tænker jeg ikke vil være rart. Nej, det skal være sådan noget accessories-agtigt. Ja, jeg har planer om i resterne fra den her bøllehat at skulle i gang med en taske af en art. Men hvad planen er for den, det ved jeg ikke. Må jeg lige røre ved den? Mm-hmm. Det er meget spændende. Det er meget flot egentlig. Jeg kan godt mærke, det er stiv. Den er nemlig stiv. Ja. At man kan nærmest lave en kasket. Det er altså sådan helt stiv. Men jeg har sådan... Eller en solhat. Ja, det kunne man måske også. Sådan en stor Yvonne-skygge. Det kunne også være lidt tit, ikke? Sådan en strandhat. Det er sådan en stor... Ja. Men hvis man mærker herinde i midten, føler jeg jo også, at den allerede er blevet sådan lidt blødere af ligesom at blive nulleret, mens jeg sådan har hæklet videre, ikke? Det er jo det, der er med hør, at det har jo godt af at blive brugt. Ja. Hør kan godt være enormt stift i starten, og det kan man nærmest se på nøglen, at den måde, den er vundet op på, man kan ikke vinde den op som en almindelig nøgle. Men det er stiv. Ja. Meget stiv. Ja. Og måske heller ikke så nemt at arbejde med. Det glider ikke. Altså sådan, fordi det er så stift, så kan det godt sådan være lidt bøvlet at arbejde med. Men det bliver nice. Det gør det nemlig. Og jeg har faktisk også, jeg har jo gået... Jeg tror, det er en 3,5 eller 4 mm, jeg normalt bruger til den her bøllehat. Og lige nu så bruger jeg en 2 mm og har samme hæklefasthed. Men fordi det bare simpelthen er så stift, at det sådan... Ja, maskerne arter sig helt anderledes. Ja. Ja. Så altid lave en hækleprøve. Altid lave en hækleprøve. Yes. Ellers så ender du med en meget stor og hullet bøllehat, hvis du bare bruger den anbefalede nål og Crealino. Ja. Altid lave en hækleprøve. Det er et godt tip. Det er et super godt tip. Og man altid følger det. Det er sådan noget andet. Ja. Men tippet er givet videre. Ja. Så man skal ikke være så bange for hør egentlig. Nej. Hør lækkert. Og du strikker jo også i hør. Yes, det gør jeg nemlig. Jeg har jo en ret lang sommerstrikkeliste. Og jeg lagde det ud på Instagram, hvilke ting jeg godt kunne tænke mig at strikke her i sommeren. Vi har jo sommerferie lige nu. Og så har jeg simpelthen valgt noget helt andet end på den liste. Det er sådan lidt skørt. Og man skulle jo ellers tro, at når man vælger at lægge sine planer på Instagram, at så er der en større sandsynlighed for, at de bliver overholdt. Ja. Men så skete altid. Der noget. Den sidste dag, vi havde åbent hernede, der kom der en kunde og skulle strikke den her model. Og så kom vi bare til at snakke om, hvad man ellers skulle strikke den i. Og der kom vi frem til den her. Jeg kan lige sige, at det er en Ivy blouse. Det er en petit knit opskrift. Og den er oprindeligt strikket i mohairgarn. Så den er meget sådan luftig og let. Men jeg har så valgt at strikke den i det, der hedder Tencellino. Som er noget helt andet. Det er tencel og hør. Så det er også lidt en stiv garn. Ikke lige så stiv, tror jeg, som hvis det var 100% hør. For det her tencel kan godt være sådan lidt blødt. Men stadig meget anderledes. Og det kan være svært at fornemme det, fordi jeg ikke har sat af til kroppen endnu. Men jeg tror faktisk, den bliver enormt god.
Altså, nu mærkede jeg jo lige på den tidligere, og den er jo vildt lækker at røre ved. Den er totalt sommer. Ja, Den er nemlig. på ingen måde varm at sidde i skødet med, som strik ellers kan være. Den er kølig, når jeg får den over nu her, ikke? Og der er jo, det er jo ellers nogle gange noget af det, der også er omkring det at strikke og hækle eller lave andre ting med garn her om sommeren, ikke? At det kan være virkelig, virkelig varmt at sidde med. Så når solen skinner, så lader jeg tit mine projekter blive indenfor. Ja, men jo, den er virkelig lækker, og så er det bare en smuk farve. Det er en vanvittig flot farve. Ja. Den brugte jeg også lige lidt tid på at vælge. Ja. Fordi den er sådan lidt våget, synes jeg. Men på den gode måde. På den gode måde. Og det er jo sådan en, når man får den der pludselige indskydelse, så er det jo fordi, man gerne vil have det på med det samme. Så jeg føler, at jeg har sygt travlt med at blive færdig med den, inden at sommeren er slut, og så kan jeg ikke gå med den. Jo, det kan jeg jo godt, men det er jo nu, jeg vil have den på. Det var faktisk i går, jeg ville have den på, ikke? Ja. Så den skal blive færdig. Det går rimelig hurtigt med at få lavet den, kan jeg fornemme. Jeg startede for 2 dage siden. Og så er du virkelig noget langt. Og jeg er næsten færdig med hele bærestykket. Ja. Den bliver jeg sygt glad for. Det er totalt sidespring for alle mine planer. Ja. Men det kan også et eller andet. Ja, men det er også det, der er med det, når man ligesom lever af at være kreativ på den måde, ikke? Det er vigtigt, jo. Så bare sådan nogle gange følge sin mavefornemmelse og springe ud i whatever. Det skal der lige pludselig rigtigt. Rører sig i en, selvom at man har en lang liste projekter, som man har offentliggjort på Instagram. Yes, det virkede ikke rigtigt. Jeg kunne stadig godt tænke mig at strikke dem, men nu blev det lige den her først, og jeg har da også en masse andre projekter derhjemme. Ja. Men det er det der med, at jeg er meget strikkeoptimistisk anlagt. Og det er jeg sikker på, at der er mange, der er. Du er meget hækleoptimistisk, sikkert. Fuldstændig. Altså det der med, at man tror bare, at den klarer jeg lige på en weekend. Ja, det. Jeg strikker lige sådan en stor sweater på en weekend, no problemer. Og det tager bare lige lidt længere tid, end man lige regner med. Ja. Så man har jo altid sygt meget garn med. Ja, det er jo det. Så ender man også med at rende rundt med alle mulige halvfærdige projekter. Ja. Er det lidt noget værre noget? Man slæber rundt på garn, man ikke bruger. Ja. Ja, men så er det jo også, ligesom vi snakkede om før, så er der jo det med vejret, at når det så er solskin, så er det jo sådan noget som jeg griber ud efter at arbejde med, fordi jeg gider ikke at sidde udenfor i solen og hækle med mohair og alpaka og sådan nogle ting, fordi det klistrer. Men ja, hvis man er sådan lidt svedig, og så sådan noget mohair, det kan godt blive sådan lidt, lidt omklamrende. Ja, det bliver sådan lidt ulækkert, og det, sådan, det kan næsten sidde fast på en, uden rigtig at sidde fast, men det kan føles, nej. Ja, fordi ellers er jeg egentlig ret glad for looket i mohair. Også mig. Ja. Men en rigtig mohair. Ja. Så det om vinteren. Men på en eller anden måde kan man jo godt lave noget mohair-agtigt, fordi det er meget let til om sommeren. Ja. Men mohair er bare et varmt garn. Det er et varmt garn, og det er lidt klistret at arbejde med. Det er lidt klistret at arbejde med. Når solen den skinner. Det er det bare. Men jeg har stadigvæk nogle mohair-projekter kørende, selvom det er sommer. Så arbejder jeg bare på dem om aftenen hjemme i sofaen. Det kan man. Når der er kølet lidt ned. Man skal jo også helst have flere projekter i gang. Uden tvivl. Ja, altså der er jo den type, der har et projekt, og gør det færdigt, inden de starter på det næste. Og så er der den anden type, der har voldsomt mange projekter, og som bare slet ikke kan lade være med at starte op på noget nyt. Jeg tror også, at en del af mig vil ønske, at jeg var den type, der bare kunne starte på et projekt, og så hækle det fra ende til anden, uden at gribe ud efter andre projekter i mellemtiden. Og ligesom være så organiseret, at jeg bare kunne starte op og hækle derudad og blive færdig. Ja. Uden at blive afledt af andre ting i mellemtiden, fordi det kan jeg overhovedet ikke. Jeg har altid mange projekter liggende rundt omkring, og så glemmer jeg dem, og så er der lige pludselig nogen, der skriver sådan, blev du nogensinde færdig med den der? Og så tænker jeg, gud nej, jeg kan vide, hvor den overhovedet er. Hvor er den henne? Den ligger i et skab et sted, og egentlig er næsten færdig. Fuldstændig. Så mangler man bare lige kanten på et eller andet, og så var den ellers færdig. Ja. Jeg tror, det er begejstringen for noget nyt. Fuldstændig. Jeg har jo en kæmpe stor cardigan, som jeg har hæklet til Anton, min kæreste. Og nu er det
jeg vil sige måske 1 år og 2 måneder, har jeg simpelthen manglet 2/3 af det sidste ærme. Ja, jeg kan godt huske, den har lagt. Ja. Ja. Mm-hmm. Jeg kan se den for mig. Den hvide og blåstribede. Og den er ellers virkelig fed og virkelig flot, men jeg tror bare sådan, det sidste ærme der, jeg føler, jeg har været fanget i det, og gik faktisk i gang med den igen her forleden dag, og jeg hæklede en enkelt runde, og så vågnede Viola, og så har jeg ikke rørt den siden. Nej, den får Anton, han får den aldrig. Jeg har sagt til ham, at den er klar her til efteråret. Så, Nå, okay, nu har du sagt det. Nu har jeg sagt det. Og også, nu har jeg også sagt det her i podcasten, så nu hænger jeg mig. Jeg spørger dig om 3 måneder. Nå, hvad så? Ja. Er den færdig? Så spørger jeg ind til din liste, som du offentliggør. Ja. Så må vi se, hvor ufærdige vi er. Ja, ej. Skal vi snakke lidt om vi synes, der er nogle tendenser i branchen? Nu er det jo sommer og lavsæson, kan man sige. Ja. Ikke for mig. Altså, jeg strikker året rundt. Ja. Jeg kan slet ikke forestille mig ikke at strikke, bare fordi det er varmt. Nej. Altså, jeg sidder i den der liggestol og kæmper. Det vil jeg hellere, end at ikke strikke. Også mig. Jeg er jo faktisk også typen, der hækler, når jeg er på stranden. Jamen, det er jeg altså, ikke, men jeg strikker på stranden. Ja, men så mine projekter er altid fyldt med sand. Ja. Og sådan, når man så bliver sådan lidt, du ved, det der saltvand kan gøre nærmest ens hud sådan helt modstandsdygtig, hvis det sådan er meget salt, ikke? Og det sidder på fingrene, så det sådan, alting bliver bare saltet og sandet, og ja. Men det er også det der med, at jeg er meget utålmodig anlagt, og det passer super dårligt med at være strikker på en eller anden måde. Ja. Men lige til det kan jeg godt strikke en hel trøje. Ja. Men jeg kan for eksempel ikke tage på stranden uden at strikke, fordi så keder jeg mig. Jeg kan ikke se fjernsyn uden at strikke, så keder jeg mig. Enig. Jeg kan ikke koncentrere mig. Tankerne flyver for meget, hvis der ikke er et eller andet i hænderne. Så jeg har jo også strik med i biografen. Ja. Og sidder der i bul og mørke. Ja. Så det er jo selvfølgelig... Og fumler sig frem til maskerne, ikke? Ja, hvis man taber en maske, så er man helt på den, fordi så skal man prøve i lyset af filmen, og se, om man kan finde... For der er jo helt bul og mørkt. Men jeg tror i virkeligheden, at det er jo faktisk noget af det, jeg også elsker ved at være hækler. At der, hvor mange andre måske griber ud efter telefonen, når de sidder og ser en eller anden serie derhjemme, så griber jeg bare ud efter mit hækletøj. Ja. Og det vil jeg trods alt hellere end sådan at sidde med både et tv og en telefon, som der jo ellers er mange, der gør, og som jeg også har gjort virkelig meget selv før i tiden, inden at hækling sådan overtog mit liv. Så greb jeg også ud efter telefonen, og så sad jeg bare der med dobbeltskærme og blev fuldstændig overstimuleret. Jamen, det kan jeg faktisk godt ikke genkende til. Ja, ikke? Jo, det er en god måde at komme væk fra skærmen på. Ja. Der er masser af skærm i hverdagen, så det er virkelig rart at kunne sætte sig. Jeg glæder mig jo også til om aftenen at skulle sidde og bare strikke. Ja. Sådan med god samvittighed. Ja, sådan, præcis. Jeg har været god i dag, nu må jeg godt sidde og strikke lidt. Ja. Imens vi ser den her serie. Ja. Og så er det ikke altid, at jeg lige får fulgt helt med i sådan der serie, men den er der. Så kan man lade som om, ikke? Ja, så lader man som om. Der er lidt baggrundsstøj. Ja. Det er også tit, jeg hører også tit podcast, når jeg strikker. Hører lydbøger og sådan nogle ting. Men det er også noget af det hyggeligste. Særligt når vejret er godt. Jeg elsker at sætte mig på en eller anden bænk med en podcast eller lydbog og noget at hækle. Det er jo faktisk det, jeg har brugt det meste af min tid på. Altså de sidste 3 sommer op til nu. Men det er ikke så nemt, når jeg skal rende rundt med barnevognen. Nej. Hun sætter altså nogle begrænsninger. Det gør hun, men nu er hun jeg også heldigvis på barsel, så nu kan jeg måske komme til at gøre det indimellem. Ja, og du er jo også sindssygt god til at lave babyopskrifter. Jeg laver mange babyopskrifter. Du laver mange søde babyopskrifter. Ja. Det er virkelig sådan en af de der kendetegn, synes jeg, ved dig. Også det der med, at det ikke ser sådan... Før i tiden, når jeg tænkte på hækling, så tænkte jeg på sådan den der lille hæklede bamse. Ja. Som var sådan lidt en grov teknik, og sådan, at der var strikken til at lave sådan de pæne, delikate ting.
Og så hækling, det var sådan lidt grovere, man kunne bedre forme det. Så det var god til bamser. Ja, men hækling er også rigtig godt til bamser. Men jeg tror, der netop er mange, som også har lidt den misforståelse. Oldemor-firkanterne. Ja, det er dem. Det er oldemor-firkanter, og det er bomuld, og det er lidt stift. Ja. Og ja. Så kan man lave en lille flagranken og sådan nogle ting. Men når man kigger på dit, så kan man jo ikke se på den måde sådan, det er hæklet. Nej. Altså uden at det skal misforstås, fordi at man må selvfølgelig godt kunne se, det er hæklet. Men det er bare ikke hæklet på den der klassiske forstand, som vi har en idé om, at hækling er. Ja. Det er jo sådan, jeg har nogle af Siljes modeller hængende i butikken, og folk de prøver jo at regne ud, hvordan de er strikket. Ja. Altså folk står og prøver at regne ud, hvad for nogle strikkede masker det er. Fordi at man ikke kan se på det, at det er sådan, om det er hæklet eller strikket. Ja. Det ser så fint ud. Og det er meget pænt og sådan minimalistisk på en eller anden måde, sådan nordisk design. Ja. Men det er også det, jeg netop går efter. Og jeg vil ikke sige, at jeg går efter, at mit hækling skal ligne strik, fordi det er jo netop hækling, som jo er det helt unikt. Men det er jo det strikkede udtryk, jeg går efter langt hen ad vejen, fordi at det, som man sådan generelt forbinder med strik, jo netop er det her mere sådan bløde fald, og ikke de her stive masker og sådan. Ja. Så selvfølgelig, jeg har jo også hæklet nogle bamser, nogle bøllehatte og den slags sådan klassiske hæklerier, men generelt så går jeg jo efter også at bruge nogle andre garntyper end bomuld. Så det bliver helt stift. 8-4 bomuld. 8-4 bomuld. Den er rigtig populær i de fleste hæklers verden. Ja. Men det tror jeg bare, jeg helt fra starten af har prøvet at ligesom bevæge mig lidt væk fra og bruge almindelige garner, hvis man kan sige det sådan. Jeg synes, det er lidt spøjst, at folk de snakker om sådan hæklegarner. Du kan jo hækle i alt slags garn. Når folk kommer ind og spørger, om jeg har hæklegarn, jeg sådan, kan man ikke hækle i alting? Ja, og det kan man jo. Ja, man kan jo hækle i alting, og man kan også hækle alting. Det er bare et spørgsmål om, hvad for nogle teknikker man bruger. Og jeg tror helt sikkert, at hæklegarn, når folk spørger efter det, så er det sådan noget meget glat bomuld. Ja. Så man kan lave sådan nogle meget grafiske billeder og sådan nogle ting. Det er det de mener, tror jeg. Ja. Men det siger jo også bare noget om, hvis vi skal snakke det der med trends, hækling er virkelig blevet en ting. Ja. Altså, der er så mange hæklere nu, i forhold til bare for sidste år. Ja. Altså, at de unge mennesker, de kommer jo ind og vil gerne lære at hækle, og så bliver jeg jo totalt udfordret, fordi jeg ikke hækler specielt meget. Ja, men du må i gang. Jeg må simpelthen i gang, det er noget. Du kender jo en hækledesigner, som har rigtig mange designs, du kan begive dig ud i. Men jeg nævner også dig hver gang. Jeg kender ikke så mange hækledesigner heller. Nej. Så det er klart, men det gør jeg faktisk ikke engang selv heller. Nej. Der findes jo helt sikkert det gør der. Masser af andre derude, men jeg tror, det er måske også, det er måske både på godt og på ondt, så tror jeg prøver bare at sådan blive inde i min egen lille boble, og sådan prøve at ikke lade alt for mange indtryk fra alle mulige andre påvirke min måde at designe på og gå til projekter på. Ja. Så jeg ved faktisk heller ikke så meget om, hvad der foregår i den store verden. Jeg følger mest med i strikverdenen egentlig. Men så kommer det jo virkelig op for dig af. Du er ikke sådan blevet inspireret af et eller andet. Ja. Det er dit produkt. Mm-hmm. Og det er dine masker, det er dig, der finder på dem. Ja, og jeg tror nemlig også, det er det, jeg har prøvet at gå efter. Sørge for, at jeg ikke bliver for påvirket af, hvad andre laver. Jeg kan godt nogle gange se noget og tænke, det var godt nok meget fint, men ikke hvor jeg tænker, det må jeg forsøge også at lave noget, der minder om. Jeg prøver ligesom at sørge for, at det netop kommer fra mig, og ikke nogen andre steder. Uden selvfølgelig, man kan jo ikke undgå at blive inspireret rundt omkring af farver og former og mønstre og masker. Og det er jo også en del af det at være designer, ikke? Jo, helt sikkert. Altså, vi bliver jo alle sammen inspireret af hinanden, og det kan man jo også tydeligt mærke, når en farve bliver moderne hernede. Altså, det er jo lidt sådan, at hvis vi ser, at Petit Knit, hun bruger en farve, så skal vi helst købe ind af det med det samme. Ja. Og det skal helst være med det samme, ellers så får man den ikke hjem. Nej, fordi så er den udsolgt. Ja. Og når hun så kommer ud med designet, så er man bare ribbet for det garn. Ja. Det er ret voldsomt, hvor meget indflydelse hun har. Men hun har jo også, hun er god til at bruge nogle farver efterhånden. Ja. Altså det er jo
Altså sådan noget som Bordeaux og matcha grøn. Ja. Så butter yellow. Det er også nogle gode farver. Det er nogle super gode farver. Altså for eksempel, det er sådan en her grøn, sådan en helt lys grøn. Ja, kigger jeg lige lidt rundt. Hvad har vi egentlig? Har vi? Ja. Men det er helt klart de farver, der kører mest lige nu. Og så ellers stadig beige, brun. Men det er også grå. Klassikere. Ja. Og jeg tror også, vi har snakket om før, at det er jo også meget nemmere at visualisere noget i andre farver, hvis det er udstillet i en beige eller brun eller hvid. Ja. Det er nemmere så at forestille sig, at det kunne være grønt eller rødt eller orange, frem for omvendt. Er det svært at lave en hot pink trøje, og så få kunderne til at overveje, hvordan den ser ud i grøn? Ja. Så det er på den måde det smartest at strikke hækle ting i beige og brun. Ja. Men det bliver også hurtigt meget en beige-brun butik, man så har. Så vi prøver at få sådan lidt farver ind. Ja. Men det er som regel også bare så den farve, vi bruger, det er som regel også den farve, folk køber. Ja. Ja. Ja, det kan jeg jo også se. Folk, de skriver jo jævnligt til mig for at høre, hvad det er lige præcis for en farve, jeg har brugt til et eller andet projekt. Hvis jeg lægger et billede ud på Instagram eller noget med, at jeg er i gang med noget, så skriver folk også for at høre, hvad den specifikke farve hedder, fordi det er lige den, de gerne vil have fat i. Men så er de også sikre på, hvordan produktet bliver til sidst. Ja, og jeg kan da godt forstå det. Der er da også nogle gange, hvor jeg går i gang med et projekt, hvor jeg havde en forestilling, og når jeg så er nået halvvejs gennem bærestykket, så tænker jeg, at det duer overhovedet ikke. Det var da egentlig virkelig grimt at vælge den her postkasse rød. Altså, selvom jeg havde en forestilling om, at det ville være mega fedt i postkasse rød. Ja. Men jeg kan også totalt forstå det. Jeg kan godt forstå, at folk vælger beige. Altså, jeg er selv en meget beige type. Altså, det er bare en sikker vinder. Det er en sikker vinder, og jeg øver mig lidt i at tage nogle farver også. Men jeg kan godt forstå, at hvis man... Altså, man må bare sige, at den her hobby er ikke billig. Det er totalt med på, det er ikke billigt at hækle og strikke. Det er faktisk ret dyrt. Der er til gengæld også mange timer i det, så hvis man tager timeprisen, så er den ikke så dyr. Og man får et produkt ud af det. Yes. Det er jo det, hvis man går ud og bruger den samme mængde penge på en eller anden hobby, er det ofte, man ikke vender hjem med noget, kan man sige. Det er jo sådan lidt girl math. Det kan godt være, den koster 800, men hvis du så bruger, så ved jeg ikke, 60 timer på det, så koster det noget, jeg ikke kan regne ud i timen. Ja. Så er det jo billigt lige pludselig. Det har næsten været gratis. Det er næsten gratis. Ja. Særligt hvis nu man havde noget af garnet på lager derhjemme. Ja, så er det meget gratis. Så er det meget gratis. Så man har næsten tjent penge på det. Så tjener man penge på det. Fuldstændig. Men jeg kan også se, at, at man skal bruge mange penge på det, man bruger enormt mange timer på det, så vil man også være glad for det i flere år. Ja. Så det var ærgerligt at bruge en modefarve, og så næste år, okay, så var den ikke så fed alligevel. Ja. Så jeg kan godt forstå, at man vælger den her sikre farve. Medmindre man er sådan en, der bare strikker hækler derudad, så kan man måske godt sådan vælge lidt sådan modebaseret. Men det er klart beige og brun. Sådan den der chokoladebrun. Den er også flot. Ja, den er virkelig pænt. Den sælger vi dobbelt så meget af, som vi sælger farverne. Det forstår jeg virkelig også godt, for jeg er faktisk en ægte sukker for chokoladebrun. Det er også men pænt. Jeg bruger det ikke selv så meget, fordi at det kan være lidt svært nogle gange at sådan, vise frem i forhold til at kunne se maskerne og sådan noget på billeder, fordi den er så mørk. Så sådan fra et rent sådan business perspektiv er det ikke så god en farve at bruge, fordi det er svært for mig at tage billeder af. At tage nogle ordentlige billeder, hvor man kan se maskerne, og man kan sådan, se strukturen ordentligt. Selvom jeg faktisk elsker chokoladebrun. Så skal det være en enkelt ting i mørkebrun. Ja. Men sådan er det jo også, når man strikker mønstre og sådan noget, at hvis man gerne vil have det til at stå tydeligt frem, så skal man vælge en lys farve. Ja. For ellers kan det godt forsvinde lidt. Ja. Og sådan er det også, hvis man er nybegynder. Jo lysere, jo bedre. Ja. Du skal aldrig gå i gang med at hverken strikke eller hækle et sort projekt som det første. Det fortryder man altså. Det gør man uden tvivl. Ja. Det kan godt være, det er fedt at have et eller andet sort, fordi det kan man da bruge. Ja. Men vælg noget lys. Vælg noget lyst, ja. Du kommer til at tabe den maske. Du kan ikke finde den i det sorte garn. Altså. Så det var lige et tip.
Brug lyst garn. Brug lyst garn. Yes. Ja. Hvordan blev Hook by Sille til? Ja, Du er jo ikke uddannet inden for design. Nej, faktisk overhovedet ikke jo. Nej. Jeg er jo uddannet socialrådgiver, og så har jeg en kandidat i pædagogisk antropologi. så lidt noget andet. Jeg har jo valgt at gå min helt egen vej, efter jeg blev uddannet. Og jeg tror egentlig, at det har været sådan en lidt langsom, flydende proces. Det skete bare på en eller anden måde. Hvor, det er jo fantastisk. Ja, jeg begyndte at dele nogle af de ting, jeg hæklede. Og jeg tror faktisk, det var et par hjemmesko, der sådan først fik rigtig meget opmærksomhed. Og folk spurgte efter en opskrift, og jeg tænkte, jeg kan da godt prøve at skrive ned, hvad jeg har gjort. Og det viste sig så, at det tog ufattelig lang tid. Og faktisk skrive det ned på en måde, hvor at andre mennesker skulle kunne forstå det. Og hvor der også ligesom var nogle andre størrelser, fordi jeg havde hæklet dem her til Anton, så det var jo en størrelse stor voksen mand-agtig. Så jeg skulle på en eller anden måde også have nogle andre størrelser ind, og det tog faktisk vildt lang tid, og så tænkte jeg, det gider jeg faktisk ikke dele gratis ud af, fordi det var virkelig meget tid og energi, jeg havde lagt i det, helt vildt, og fået folk til at teste og lave videoguides, og så prøvede jeg at lægge det på min opskrift på Etsy, som jo er sådan en platform, hvor alle mulige kan sælge alle mulige forskellige ting, ikke? Og så havde jeg nogle ting liggende derinde, og en dag så købte min storebror en hjemmeside til mig, altså et hjemmesidedomæne, hvor jeg så begyndte at lægge mine ting ind, og så tog det faktisk bare fart, så det er også lidt takket være ham. Han så lige en business der. Han så en business. Min storebror, han er selvstændig, og meget businessorienteret, snakker også hver gang jeg ser ham nærmest om, hvordan vi kan udvide min virksomhed. Jeg har det fint med, hvad den er lige nu, men han har store planer, tror jeg. Men jo, så det er også lidt takket være ham. Det er godt med planer. Det er godt at stige, sigte højt. Ja. Det er jo det, man er nødt til, når man er selvstændig, føler jeg. Det er sådan alt, der intet systemet. Altså, nu gør vi det. Ja. What? Men jeg tror også, at jeg langt hen ad vejen er meget sådan, nu gør vi det, og nu prøver vi. Men lige nu er jeg også meget tilfreds med, hvor jeg er. Altså, jeg er virkelig taknemmelig for, at jeg faktisk kan leve af det her. Altså, at jeg kan, at jeg har den mulighed for også at kunne bruge så meget tid med min familie, samtidig med, at jeg lever af, hvad jeg faktisk elsker at lave. Ja. Det er da fantastisk. Det er mega fantastisk. Det er da så fantastisk. Ja. Og det er så fleksibelt, og det er lækkert. Ja. Okay. Mega sejt. Tak. Nu har vi snakket i... Ja, det kan jeg slet ikke. Jeg har ikke briller på. 38-39 minutter. Okay, så er vi også ved at... Vi er nået okay igennem tingene. Jeg tænker, hvis vi lige skal slutte af med at snakke lidt om, hvad sker der hernede i butikken. Fordi der er jo sommerferie. Jeg lukkede jo butikken i lørdags. Og det var sådan med bankende hjerte, at jeg gjorde det. Ja. Fordi at det er jo... Det er 3 uger, det er lang tid. Det er lang tid. Om folk, de glemmer mig. Ja, og så lang tid har du jo ikke haft butikken. Jeg synes, tiden er gået vanvittigt hurtigt, og det er jo allerede over et år. Men det er over et år jeg siden. kan godt forstå den der sådan... Det vide, om folk de nu glemmer mig. Sådan havde jeg det også, da jeg blev mor jo, og var lidt mindre til stede på de sociale medier. Jeg tænkte også... Ja, og man bare er ude af øje. Ude af øje, ude af sind. Vi skal nok... Butikken står her jo. Ja. Men det er da lidt spændende. Det er spændende. Så der sker jo ligesom forskellige ting i den periode. For eksempel podcast. Ja. Det er spændende, om det bliver en succes. Jeg er meget spændt på, hvordan folk tager imod det. Ja. Om de synes, det er bare lidt pluderplader, eller om de synes, det er fedt. Pluderplader kan også være godt nogle gange. Det kan være super godt. Det kan være super godt. Vi er jo meget interessante at høre på. Det er også det, er vi interessante nok? Det er vi da. Er vi ikke det? Det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Ej, det tror jeg. Og ellers så er tanken, at jeg nu slynger jeg den ud, at vi skal holde vores første live sale. Ja.
det er max spændende. Mega spændt på. Ja, det er jeg godt nok også spændt på. Ja. Det er jo også noget med et kamera, og så skal man vise, og sådan lidt, det er sådan lidt det der, man havde før i tiden, sådan noget, de der reklame. Ja, sådan noget tv-shop. TV-shoppen, det er lidt den følelse. men alligevel håber jeg kan gøre det lidt mere nærværende på en eller anden måde. Men jeg tror, det er meget populært, de der live shops, er det det, man kalder dem? Ja, live sale. Live sales, det er nok det. Ja. Det var en blanding af live sale og tv-shop. TV-shoppen der, tror jeg. er nu 2026. Ej, det bliver spændende, og så kan man jo også, det er jo ikke så meget salg, altså jeg kan også sådan, det er ikke tv-shop-agtigt. Nej. Det er stadig sådan mig, og jeg forklarer lidt om de her produkter, og hvad fungerer, og sådan nogle ting. Så det glæder jeg mig til. Enormt spændende. Ja. Det er jo også fordi, det er første gang, så ved jeg ikke, hvordan folk tager imod det. Nej. Så det kan godt blive sådan lidt, Men hvordan tænker du, det kommer til at fungere? Er det noget med nogle tilbud, eller er det noget med nogle idéer til opskrifter, man kan bruge til garn, forskellige garntyper, eller hvad? Jeg tror, det bliver lidt en blanding. Ja. Altså, der skal selvfølgelig være noget læring i det, kunne jeg godt tænke mig. Ja. At der var et lille læringssegment i sådan, hvad garnerne kan, og hvordan de arter sig i forskelligt. Jeg er jo meget det der med alternativer, at jeg strikker garn. Den her er jo, den jeg har på, det er camisole nummer 10, jeg har på i dag for My Favorite Things. Og den er strikket i noget garn, der hedder Ella fra Lena Grosse, som er meget anderledes end det garn, hun foreslår. Ja. Og jeg synes, resultatet er blevet mega godt. Den er så fin. Ja, jeg er virkelig glad for den. Ja. Den er meget anderledes, men det er præcis, som det skal være. Ja. Og det er også det, jeg gør nu, med at jeg ikke strikker med mohair i min Ivy blouse, men jeg strikker med noget hør. Ja. Totalt anderledes, og det bliver super fedt. Ja. Så det er også det, jeg måske godt vil fortælle lidt om, hvordan at hvis du vælger et andet garn, så bliver produktet anderledes. Ja. Men det bliver ikke dårligere. Det bliver bare måske på en anden måde. Men igen kan vi jo lige her fremhæve vigtigheden af at lave strikkeprøver og hækleprøver, så man er sikker på, at man netop får et resultat, der kan bruges. For man kan jo ikke bare bytte det ud. Så der er mange ting, man skal kigge på. Både at fastheden passer, så størrelserne og målene passer. Men der er jo også bare hele det med at prøve at strikke i det, og så prøve at mærke det. Ja. Hvad kan du lide det? Ja, får det udtryk, som du godt kunne tænke dig. Bliver det for stift? Bliver det for tæt? Ja. Hvad sker der med det? Så det er noget med at tage stilling til tingene. Ja, og der er jo også nogle gange nogle mønstre, nogle snoninger og så videre, det forsvinder i nogle garntyper. Så kan det være, at det ikke lige fungerer til det. Så det er noget med at kende. Altid lave den prøve. Lav en prøve. Og så noget med at kende garnerne, og hvad sker der, når det er den her materiale? Hvad sker der så med udtrykket? Er det smart eller ikke smart? Altså sådan, kend dine garner, kend dine materialer, og så vælg opskrifter ud fra det. Ja. Så kan man virkelig lave nogle seje ting. Så jeg tror lidt, det skal være med det. I hvert fald første gang. Sådan lidt viden, lidt konkurrencer måske, lidt tilbud, sådan lidt forskelligt. Det er jo også sådan en første gang, ligesom det her, det er første gang. Så det er enormt spændende. Det er en pilot. Det er nemlig også en pilot. Ja. Hvis folk synes, det er nice, skal noget laves om, så skal de jo selvfølgelig sige det, fordi så kan jeg lave det bedre næste gang. Ja. Jeg er jo lige så grøn som alle andre. Ja. Jeg har aldrig haft en butik før. Nej. Så jeg ved jo ikke, hvordan man gør. Men det er jo også det, der er fedt, at vi kan få lov til at være med på den rejse. I får alle sammen lov til at være med. Både ups and downs. Puha, ja. Der er både og. Ja. Men det lyder mega spændende. Ja. Ja, det glæder jeg mig til at se, hvordan... Det glæder jeg mig også til at se, hvordan det bliver. Live sale / lær om garner. Lær om garner. Ja. Om vi kan få begge dele ind. Ja. Ja. Det kan også være, at det skal være en workshop en dag. Ja. I stedet for. Ja. Hvis det er bedre. Vi må prøve tingene. Det er faktisk også en god idé. Jeg tror, der er mange mennesker, som i hvert fald kunne godt bruge en lille workshop omkring det her med at udskifte garner. Ja. Ja. Find alternativer. Workshop. Ja. Det må vi lige se, om der er stemning for. I kalenderen. Ja, så kan det være, det bliver en efterårsting. Ja. Ja. Fordi, altså, jeg vil jo gerne lave events og arrangementer og alle de der ting hernede. Ja. Og altid meget åben for idéer. Og hvis nogen har en god idé, eller kender nogen, der synes det her, det kunne være fedt, så skriver man. Og så svarer jeg. Hver gang. Hver gang. Ja. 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 Nej. Det bliver mega godt, det er jeg slet ikke i tvivl om. Jamen Sille, jeg tror, at vi skal til at runde af, inden det bliver alt for langt. Det tror jeg, du har ret i. Ja. Vi har snakket længe. Jeg synes, det har været godt.
Ja. Er der noget, du vil sige her på falderebet? Andet end man skal gå ind og følge hende på Instagram. Ja, selvfølgelig. Og TikTok, Facebook. Ja, jeg er faktisk alle vegne. Med Hooked by Sille. Hooked by Sille. Ja. Er det .com? Ja, det er det. Det er .com. Vi er international. Vi er international, ja. Yes. Og ind og tjekke. HookbySille.com, der er alle mine opskrifter og designs og nyhedsbrev. Oh yes. Man også kan jeg får subscribe til. Ja. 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 Jeg kan se, der er udkommet en opskrift i dag. Det er der faktisk. Ja. Nogle strømpebukser. Ej, dem skulle du have haft med. Det skulle jeg faktisk, ja. Nå. Dem må man lige gå ind og tjekke på hjemmesiden. Dem må jeg vise frem en anden dag. Ja. Ej, Sille, tak fordi du ville være med. Det var, tak fordi jeg måtte. Det var super fedt. Hyggeligt. Nu er det virkelig spændende, hvordan folk synes om det. Ja. Men altså, jeg synes, det var hyggeligt. Jeg synes, det har været hyggeligt. Ja. Ja, næste gang tror jeg, vi skal have en kop kaffe med. Eller måske en matcha. En matcha, ja. Det kan være, det skal være en del af det. Det kan godt være. Ja. Vi øver os i matcha. Vi øver os i matcha. Ja. Det er sommerens projekt. Det er det i hvert fald. Så må vi se, om det lykkes. Ja. Om vi bliver obsessed, ligesom med kaffe, så kan man sådan... Det kunne være dejligt. Det nye. Ja, der er ikke så meget koffein i matcha som i kaffe. Nej, det er det. Så det kan være, det er det gode alternativ. Ja, det er også smart, når man ammer jo. Ikke alt for meget koffein. Nå, for det er jo, det er jo en verden, jeg ikke lige kender så meget til. En dag måske. Someday. Ja. Ej, Sille, tusind tak. Det var hyggeligt. Ja, fornøjelse. Tak. Og så kommer der forhåbentlig et afsnit igen om en måned. Ja. Så må vi se, hvem der så er med. Ja. Om det er bare dig igen. Det er bare mig hver gang. Det er bare dig hver gang. Dagens gæst. For evigt. Månedens gæst. Altid i podcasten. Ej, vi må se, om jeg skal jo have nogle af mine ansatte med også, og sådan nogle ting. Ja. Så det bliver også rigtig fedt. Ja. Spændende. Men tak. Og tak, fordi I lyttede med. Så med måske. Ja, måske man kan jo, en blanding. Man kan jo både lytte og se os på Spotify og på YouTube. Hvis man søger Den Lille Garbæk, skulle vi gerne komme frem. Og der er der jo så video, hvis man gerne ville se det også. Ja. Det kunne også have været sådan noget, man skulle sige i starten. Ja. Men nu siger vi det her til sidst. Det er også okay, hvis ikke man har lyst til at se på os. Vi har ikke lavet noget særligt spændende at kigge på. Nej, men nogle gange er det meget rart at lige... Ja. Det ved jeg ikke. Glo på dem, der snakker. Ja. Men så kan man bare slå det nemt fra. Det kan man. Ja, så der er både og mulighed. Ja. Men tak. Ja. Vi snakkes ved. Ja. Dejligt. Hej.